Hej alle sammen, jeg skal her fortælle jer, hvordan at I skriver en naturvidenskabelig rapport her i NV. Og det gør jeg på baggrund af et materiale, som ligger på SG's skriveportal. Så hvis man går ind på hjemmesiden og leder efter skriveportalen, så kan man altså finde nogle af de her ting, som jeg også fortæller om. Jeg prøver at fortælle om det lidt generelt, men kommer samtidig med eksempler på, hvordan I så skal gøre i den rapport, som vi netop er i gang med. Det man kan sige omkring en naturvidenskabelig rapport, det er, at det er jo noget, der har til formål at dokumentere det, vi har lavet i vores undersøgelse, og så også gennem beregninger og argumentation, kan vi så se, hvad er det så, hvad har det så ført til af resultater. Så man kan sige, at en rapport, den skal kunne give læseren svar på, hvad der er undersøgt, altså hvad er det, vi gerne vil undersøge, hvordan har vi gjort det, og hvad der er kommet ud af det, og eventuelt en form for perspektivering, altså hvad kan det så have af videre betydning. Det skal jo skrives sådan, så at man kan forstå det også, når man ser på det igen efter lang tid, eller hvis en anden person skulle finde på at læse det. For det gælder jo det her princip i naturvidenskab om reproducerbarhed, som altså betyder, at hvis man har fundet ud af noget et sted i verden, så skal man gerne kunne lave en tilsvarende undersøgelse og finde frem til det samme et andet sted i verden. Så det vil sige, at vi kan teste hinandens resultater ved at læse rapporter og prøve at gøre det efter. Så, det vi har herover til venstre, det er altså en rapportvejledning, som I kan finde også på skriveportalen. Og den er inddelt, sådan en rapport er inddelt i en række små eller lidt større afsnit, og det er vigtigt at adskille dem tydeligt fra hinanden, så læseren kan se, hvornår man er i gang med hvad. Hvis vi tager det første formål, ja, så er formålet jo simpelthen bare at beskrive, hvad er det for en undersøgelse, der er lavet, og hvad er det, det skal undersøge. Og i vores tilfælde, så kunne man sige, at der har vi skrevet lidt i vejledningen, så det kan I se, men det eller med, at det var noget med at undersøge, hvordan en våd overflade afkøles osv. Så det kan I lige selv skrive lidt videre på. Men teori, det kan man sige, at det er ikke noget, der skal fylde ret meget i sådan en rapport, men det kan godt være relevant at skrive lidt kortfattet teori, som er nødvendigt for, at læseren, som altså er en fremmed person, kan forstå, hvad er det, vi har lavet i vores undersøgelser, og hvad er det, vi gerne vil undersøge, hvad er det, vi er optaget af. Og i vores tilfælde, så kan man sige, at vi kan skrive et eller andet stil med, at når vand fordamper fra en overflade, ja, så kræver det energi, og den her energi, den tages så fra omgivelserne, det vil sige fra overfladen, og derfor falder temperaturen. Og hvis det er rigtigt, så kunne det give anledning til to hypoteser, som vi har stillet op, og som er dem, vi gerne vil undersøge. Den første er, at temperaturen falder lineært på en våd overflade. Og den anden er, at temperaturen falder hurtigere, når der blæses vinde over overfladen. Så det er altså de to sætninger, som vi simpelthen naturvidenskabeligt vil undersøge gennem vores undersøgelse. Og det er så også de to sætninger, som vi skal diskutere, når vi har fået indsamlet vores data. Materialer er også vigtigt at skrive i rapporten. Det er lidt forskelligt fra fag til fag, hvor mange materialer man har brugt, og i kemiske fag for eksempel, så kan der være en masse medicamenter og sådan noget, kemikalier. I vores tilfælde, så kan I se, hvad for nogle materialer vi har brugt i vejledningen, men det er ikke altid, at man får en vejledning, og så skal man selvfølgelig selv sørge for at skrive ned, hvad hedder de ting, som vi har brugt. Det er alt sammen fordi, at vi jo skal kunne lave en klar fremgangsmåde, sådan så en anden person kan lave forsøget på samme måde som os. Og for at kunne det, så skal vi huske at tage et foto af forsøgsopstillingen, og vi skal huske at have det med i vores opgave. Jeg har sagt det nogle gange, men altså det her med, at metoden er en del af resultatet, det er et mantra i naturvidenskab, at det vi kommer frem til, det afhænger af, hvordan vi undersøger det. Og for at tjekke det, så er det vigtigt, at vi beskriver meget tydeligt, både hvad vi kommer frem til, men også hvordan vi har undersøgt det. Så derfor er fremgangsmåden rigtig vigtig.
Man skal skrive fremgangsmåden, ikke sådan noget med, så skal du bruge, og så skal du gøre, og så videre. I skal skrive, hvordan I har gjort, så det vil sige, I skriver, så gjorde vi sådan, og så gjorde vi sådan, og så gjorde vi sådan. Når I er færdige med det, så kommer resultaterne, som egentlig er meget overskueligt, bare et skema over de målinger og observationer, I har gjort. Det kan være lidt forskelligt fra forsøg til forsøg, men i vores tilfælde er det simpelthen de målinger, I har taget af temperatur som funktion af tiden. De målinger, dem kan vi også sætte op i en graf, og i vores tilfælde, så skal vi lave nogle grafer med nogle lineære tendenslinjer. Det er det, som vi, den efterbehandling, som vi bruger. Og der er det vigtigt, når I laver de grafer, at I skriver en lille figurtekst under graferne, som beskriver, hvad er det, der er på figuren. Men ellers så er det jo graferne, der skal diskuteres i forhold til vores hypoteser. Og det gør vi i vores diskussionsafsnit. Og i diskussionsafsnittet, der diskuterer vi to ting. Det første er, at vi simpelthen ser, om graferne de passer med de to hypoteser, vi stillede op oppe i vores teoriafsnit. Og den anden ting er så, at vi diskuterer, om der er noget ved metoden, som vi synes, der kan eller måske skal gøres bedre. Det kan være noget med, at vi synes, målingerne var for usikre, til vi rigtig kan sige noget, eller hvad det nu kan være for noget. Det er en stor kunst at kunne lave en god diskussion, men i vores tilfælde, der skal vi sådan set bare prøve at diskutere, om de grafer, de passer med hypoteserne, og om I så lige har nogle idéer til, hvordan vi kunne have gjort det bedre. Til sidst i en opgave eller en rapport, der har man konklusionen. Det er på en eller anden måde en meget, meget kort gentagelse af det, man er kommet frem til i sin diskussion. Så det er altså meget, der, hvor man meget kort og kontant siger, hvad man har fundet frem til. Altså eksempelvis, at vi har fundet frem til, at temperaturen falder lineært, og at vinden den har en betydning for, hvor hurtigt det sker. Sådan så, at jo højere vindhastighed, jo hurtigere falder temperaturen, eller sådan noget i den stil. Så det var det, jeg havde at sige til jer. God fornøjelse med at få skrevet jeres første naturvidenskabelige rapport. Tak for den gang.